Nu är vi kommit till Blomstergården Svenshult vid Markaryd i Markaryds kommune, Kronobergs län. Cirka 95 km från Helsingborg, 150 km från Malmö. Så är det cirka 18 km till Markaryd by, 14 km till Strömsnäs by. Det är nog där, där är närmaste inköpsmöjligheter. Så är det omkring 50 km till Skibakken Vallåsen upp på Hallandsåsen. Och till Kungsbygget med zipline och rodellbane och bungee jump om sommaren. Cirka, ska vi säga, 35 km till Skogaby Golfklubb, om man är intresserad i den slags. Och ja, 600 meter i den riktning jag filmar nu till Gryshultasjön, där är närmaste sjö. Där är möjlighet för att ha en liten båt liggande, om man vill det. 3 km till närmaste deciderade badeplats i Risarsjö. Och 5 km till ytterligare 2 goda badeplatser i henholdsvis Hultasjön och Hinnerydsöarna. Det kommer också lite bilder och lite filmklipp ned från dem till sist. Grunden här är på 11.159 kvadratmeter. Kan man se, följer det stycke här ut med den lilla grusvej. Där är verkligen inte någon trafik på den vej överhovudet, kun de helt, helt lokala. Och så har man ellers lite græsmark. Og lidt skov om bag laderne. Man kan se, at grunden går i den retning, pænt stykke ned. Så man kan sige, lige godt 1,1 hektar, eller 2,2 tønder land. Og det er virkelig ensomt, med, lige med undtagelse af det ene nabohus, man lige kan se derhenne. Det er vist brugt som fritidshus i dag, så det er ikke noget, der generer på nogen måde, og på gårdspladsen er man helt ugeneret. Der er ikke nogen aktive vindmølleplaner eller trafikerede veje eller noget som helst i nærheden, der kunne genere freden. Og som man kan se, så er det omgivet af blandet løvskov og græsenge, der sådan bliver høstet om sommeren. Virkelig vidunderlig beliggenhed. Super, super stemning her på stedet. Men bygningerne trænger til mere end en kærlig hånd. Det er hele armen, der skal til der. Og man kan se, Blomstergården, huset her, er fra 1924. Man har brugt en hel del genbrugsmaterialer, så der er mange gamle detaljer, der kunne få det til at se ud, som om det var ældre. 180 kvadratmeter beboelse, cirka. 20 kvadratmeters uindrettet rum op på loftet, som der kan blive i hvert fald 200 gulvkvadratmeter uden videre. Og som man kan se, så er der jo mansardtag og en lille kanap på, som giver lidt mere kubik ovenpå. Trænger til maling udvendigt. Taget skal nok lægges om. Jeg tror, undertaget er ved at være på sidste vers. Tagrender vil være en god idé at få sat op. Vinduer skrabes og males. Finde forsatsruder eller montere forsatsruder der, hvor man synes. Der er et lille kælderrum. Der går vi ikke ned og filmer, om der er lidt billeder dernede fra. Plads til syltekælder og den slags. Kan man se, fundamentet er de her kraftige kampesten. Så det giver sig i hvert fald ikke lige med det første. Så kan man sige, at grundkonstruktionen i huset er vældig gedigen. Der er ikke noget fejl i vejen med det bygningsmæssige som sådan, men alt kosmetik skal gøres. Dele ødebeklædning vil man nok vælge at skifte. Dele er okay. Nuværende ejer har lige lappet på taget og lagt de tegl på plads, der var løse. Men generelt så er det, som sagt, maling, tapetsering, indretning i huset. Etablere badeværelse, hvis man vil det. Der er ikke noget afløb eller den slags i dag. Der er vand indlagt på sådan en lidt provisorisk måde med vandpumpe i laden ind til køkkenet. Jeg vil lige se, om jeg kan komme rundt her. Ja, som man kan se, det har været en større gård der. Herr Blomster, han var jo en lidt større bonde her i området, så det bærer huset jo også præg af. Der er god loftshøjde og god kaliber i det. Lade her, den lille lade, cirka 110 kvadratmeter, og taget er meget dårligt, især på bagsiden, så det skal i hvert fald skiftes akut, hvis den skal reddes. Den større lade har bedre tag, det er 185 kvadratmeter cirka. Og der er så vandinstallationer der, der filmer vi ikke inden, men der er taget lidt billeder derindefra. Men det er samme historie der, kan man sige. Der skal ryddes ud og ryddes op og gøres ved. Så det er en stor opgave, man overtager her, men så må man også overtage det enorme potentiale, der er for at skabe sig helt vidunderligt sted her. Men regn med, at der skal investeres mange penge og mange timer, selvfølgelig afhængig af, hvad man har af ønsker og behov, hvilken standard man vil ende op med,
Man kan selvfølgelig bare bruge det, lige som det er, og gå og nusle lidt med det efterhånden. Udedasset har vi en et lille udhus her, 20 kvadratmeter cirka, dobbeltdas. Og det er også det, hvad der er af badeværelseforhold i dag. Og skal man i bad og den slags, så kan det blive enten lidt klatvask, eller også så tuller man ned til Gryshuldersøen eller Risersø, et lille stykke herfra, og hopper i der. Men det var det hele af det udvendige, så går vi ind og kigger indvendigt. Nu er vi kommet indenfor i Blomstergården, en lille tilbygget entré. Gamle køkkenskabe, kan man sige, bygget i perlspont. Man kan se, de gamle plankelofter gemmer sig om bagved, hvis man vil pille alle de bløde plader op, der er sat i lofterne. Så kommer vi ind i køkkenet. Pænt stort landkøkken. Som man kan se, så er der rimelig kaos nu. Kan man sige, man har gjort så meget musesikring, man nu kunne lægge sengetøj og sådan nogle ting op på bordene og den slags. Men hele huset, hele ejendommen trænger som sagt til en helt gennemgribende rengøring og oprydning alle vegne. Så det er noget af et projekt, men bagved så gemmer der sig et rigtig, rigtig fedt hus, som kan blive til noget helt fantastisk, hvis man har tid og energi at lægge på det. Gamle køkkenskabe, en vask, der er en vandvarmer. Jeg ved ikke lige, hvordan man har lavet vandinstallationen, men der over i laden sidder vist vandpumpen, og så går det herover. Men afløbet er jo ikke godkendt. Jeg ved ikke engang, hvad det er for et afløb, så man skal regne med, at der skal laves helt nyt afløb, og der er ikke noget badeværelse, og man kan sige i praksis ikke indlagt vand på andet end sådan lidt ad hoc vis. Det kan der selvfølgelig blive. Og her kan vi lige, ja, der er det gamle elkomfur. Det er jo den rigtig gamle type, sådan en, der holder evigt. Barnekomfur, huskvarner, emaljeret. Der er et ekstra barnekomfur ude i gangen. Den gamle bageovn har vi der. Spisepladsen. Der er også en lem ned i kælderen, der filmer vi ikke lige, men der er billeder dernede fra. Kan man lige se der. Kan man åbne op og komme ned til syltekælder. Elinstallationer er blandet, både nogle lidt nyere, men de meste er ældre, så det bør jo ses efter, og til store dele skifte, så sætter man automatsikringer op og den slags. Fadebordsrum, der kunne man jo lave et lille badeværelse, hvis man synes. Kunne være praktisk rum, måske lave en lille tilbygning, hvis det skal være større. Kan vi lige komme rundt den her vej. Kommer vi til det første værelse, soveværelse eller spisestue, eller hvad man vil bruge det til. Og der ligger jo vinyl og linoleum på mange af gulvene, men trægulvet nedenunder, hvis man vil pille det frem. Huset er jo bygget der i 1924 eller 1926, så det er virkelig gedint bygget, og der var jo kun træ dengang, så man kan roligt regne med, at der gemmer sig træ, hvis man piller frem bag ved det hele. Også forskellige typer af plader og spændpap i lofterne. Dobbeltglasruder overvejende i stueetagen, og så er der enkeltglas overvejende på første sal. De fejler sådan set ikke noget, men det er jo et stort arbejde at skrabe og male det hele. Brændeovn står der. Den er ikke sat til skorstenen, men der har jo været et ildsted der før, så man kunne godt sætte en til, men man kan se, at man har blokeret røret deroppe. Der har ikke været skorstensfejre i mange år, så der skal selvfølgelig en skorstensfejre ud og kontrollere og godkende det hele. Der er to skorstene, så der skal lige være orden også på tagstigeforholdene. Der vil skorstensfejren jo have en i taget fastmonteret stige og sådan en lille krog for stigen, der kommer fra jorden, så man kan hænge den fast, så den ikke kan falde til siderne. Så er der næste soveværelse eller stue eller arbejdsrum eller hvad man vil bruge det til. Her har man fået pillet gulvet frem, så man kan se, hvad der gemmer sig nedenunder. Perlspont i loftet her, altså en lidt tyndere form for træpanel med sådan en lille profil perle på. Ordentlig kraftig brændeovn. Så man kan se, der er super god loftshøjde. Der er der nok en, ja, der er sikkert de der 240, måske lige godt og vel i stueetagen, og det er ikke meget dårligere på første sal. Det er lidt lavere selvfølgelig i værelserne. Men der er et loft ovenover også, hvis man vil hæve det endnu mere. Så er der hovedentréen, finentréen, fin pardør, dobbeltdør ud til den lille veranda. Der står barnekomfuret, jeg talte om, som man kunne erstatte det med inde i køkkenet.
en brændeovn mere. Står parat der til, hvis man vil skifte ud med den. Det er meget sjovt med gamle diplomer, der hænger her på væggen. Til Werner Blomster i Svendsult. For viset dygtighed og ansvarsfølelse ved mælkens behandling i laden tildelt. Og så er der Johannes Blomster. Fin plakat der efter ham. Diplom mere. Samme indhold. Så det er jo meget sjovt, man har historien på Blomstergården der. Lige om hjørnet der går trappen op til første sal. Der kommer vi lige med et øjeblik. Skal vi lige have det her værelse med først. En stue, kan vi vel sige. Eller soveværelse, eller man nu vil bruge det til. Også synligt trægulv her. Der er sådan nogle bløde cellotexplader lignende noget i loftet. Elvarme er der sådan lidt blandet, spredt omkring. Som altid så anbefaler jeg jo en luftvarmepumpe, eller i det her tilfælde nok nærmere to luftvarmepumper. En på hver etage, så man kan holde opvarmningen relativt billig, også når det er rigtig koldt. Endnu en effektiv brændeovn med glaslue. Og så kommer vi videre ind i sidste værelse i stueetagen. Det kan vi vel sige er master bedroom. Dobbeltseng, sådan løs elradiator. Trægulv, synligt også her. Man kan se, der har været lidt forskellige fugtskader i årenes løb. Taget er blevet lappet. Og her kan man se, at der gemmer sig samme perlsbånd op bagved der, hvis man vil tage besværet med at rive det hele ned. Man får selvfølgelig en hulens masse i hovedet, og der er masser af små søm, der skal pilles ud. Men hvis man vil tage besværet, så er der noget hyggeligt, der gemmer sig inde bagved. Enkelglasruder er der her, så det er sådan lidt blandet. Enkelglasruder og dobbeltglasruder. Jeg ved ikke, om der er forsatsruder, det kunne man tænke sig, men jeg har ikke lige set dem, men det kunne sagtens være ude i laden. Eller at man bygger sig nogen, sådan en lille plexiglas forsatsrude for eksempel, hvis man gerne vil beholde de gamle mundblæste enkelglas. Så går vi lige op på første sal. Udmærket trappe op. Stort, rummeligt repo. Loftshøjden her er vel 1,95-2 meter, lidt variabelt. Trægulv er synligt. Her kan man se elinstallationerne. Og det er jo virkelig den gamle skole. Der er jo ny måler, automataflæsning, som der skal være. Med en rigtig gamle porcelinssikringer der og ledninger. Så det er jo selvfølgelig... Det er stadigvæk godkendt. Man må gerne have det sådan, så længe man ikke piller for meget i det. Men jeg vil selvfølgelig anbefale, at man får skiftet ud og sat et mere moderne automatsikringer op. Så er der soveværelse nummer 1. Herop med en køjeseng, trægulv. Ikke tapetseret på væggen, jeg ved ikke hvorfor, man har pillet ned. Der er perlsbånd i loftet, som lige har fået sig et lille knæk. Enkelglasruder, hvis nok hele. Første salen trænger til en omgang, men tømret i dem er fint nok. Nogle små skumkrumsværelser inde i siderne der. Der går vi ikke lige ind og filmer. Gamle døre og beslag. Kan se. Lidt mørkt, men kan man se gamle håndsmede beslag. Så selvom huset er derfra midten af 20'erne, så er der i hvert fald mange detaljer i huset, der er ældre, så man har nok genbrugt en hel del materialer fra ældre hus. Soveværelse mere. Pænt stort. Der har man begyndt at pille ned, og der kan man se, at vanker fine planker op bagved lag af masonit og diverse plader. Der står også en brændeovn. Den er heller ikke sat til. Så jeg ved ikke, hvor mange kanaler, der vil kunne bruges i skorstenen, men der er i hvert fald plads til rigtig mange ildsteder, hvis man ved det. Endnu en fin gammel dør, som man kan se. Den er rigtig gammel. Kunne sagtens være 1700-tal. Man har hentet den fra. Så er der lige et lille uindrettet rum, hvis man kan sige det. Åbent helt op. Så der er nem adgang at komme op på øverste loft og inspektere. Det kunne sagtens blive et lille soveværelse mere ud af det. Så går vi over til den anden ende af
repoet, og har vi et stort stuerum, halvt indrettet, eller hvad vi skal sige. I hvert fald til sommerbrug. Også i de her skumkrumsværelser. Og der har man valgt at skalle det hele ned til plankerne og til tømmeret. Og det kan jo være legerum, festlokale, billard, eller hvad man nu ellers kunne finde på af sjove ting her. Cirka 180 kvadratmeter i alt, plus det lille uindrettede rum der, som man kan sige, ja, cirka 200 kvadratmeter gulvareal i hvert fald. Så der er rigelig plads til det hele og lidt til. Men det var det hele af det indvendige, så går vi op og kigger med dronen.